Goddag og velkommen til nyhederne med Balle Friskole. Jeg hedder Lee Young, og jeg er jeres nyhedsvært i dag den 14. november år 2012. Dagens tophistorie foregår helt nede i Iran, og med i studiet har vi Sara og vi har Julie. Sara, hvad skal vi høre om i sporten i dag? Vi skal høre om badmintonspilleren Tine Baum og OB Grand Prix. Og Julie, hvad skal vi høre om i vejret i dag? Vi skal høre om solformørkelse. Okay. Nu skal vi ned på gaden til vores reporter Oliver og Sara, som vil stille nogle spørgsmål om type 2-diabetes. Værsgo til dig, Oliver. Tak lige, og her står jeg med Claus. Hvad synes du om, at 47% af danskerne ved ikke, at type 2-diabetes er arvelig? Det er da ikke så heldigt. Der skal noget mere oplysning til. Ved du, at hvad for eksempel kan udløse diabetes? Det er dårlig motion, vil jeg da helt klart sige. Det er en af grundreglerne til, at hvis man ikke motionerer nok, for eksempel, ja, så kan man få diabetes. Støtter du op om verdens diabetesdag, som er i dag? Ja, jamen det gør jeg da. Støtter du op om verdens diabetesdag, som er i dag? Ja, det gør jeg. Tak til jer. Og nu til lidt information om type 2-diabetes. Blodpropper, nyresvigt, amputationer og blindhed kan være følgesygdomme til type 2-diabetes. 290.000 danskere har diabetes, og 240.000 menes at gå uvidende rundt med type 2-diabetes. Det forventes, at i år 2025 vil 600.000 danskere være ramt med sygdommen. Sygdommen er en kronisk sygdom, så hvis en i din familie har type 2-diabetes, har du stor chance for at blive smittet. Og nu skal vi hele vejen til Iran. 8 personer blev i morges dræbt i et helikopterstyrt i det nordøstlige Iran. Det drejede sig om en redningshelikopter, der var på vej til Mashhad Hospital med såret for en trafikulykke, der involverede en minibus. Man tror, at det var ekstraordinært tåget, og derfor ramte redningshelikopter nogle højspændingsmaster, der fik den til at styrte. 2 overlevende blev bragt til et nærliggende hospital, men den ene døde. Den sidste overlevende ligger nu i livsfare efter hans hårde kvæstelser. Og nu skal vi over til noget helt andet, nemlig en melding fra SAS. I mandags fremlagde det kriseramte flyselskab SAS en spareplan, som skal indbringe 2,6 milliarder kroner. Der skal mindst tjenes 1,7 milliarder ved salg af SAS Ground Handling og Hviderø. Planen betyder også, at SAS skærer ned på antallet ansatte med cirka 6.000 medarbejdere. SAS er også afhængig af salg af flymotorer og lufthavnsejendomme. Man regner samtidig med, at SAS samlet set kan sælge flymotorer for mere end 600 millioner danske kroner. SAS forhandler i øjeblikket med eksterne parter om at overtage selskabet SAS Ground Handling, som har 5.000 ansatte. Flyselskabet Hviderø flyver indenrigs i Norge, og flyvningen bliver måske overtaget af et finsk selskab. Først må SAS stå og klare problemer med fagforeninger og pension for deres ansatte. Og nu stiller vi om til kultur med Nicoline og Johanne. Tak lige. Og med mig her i dag har jeg filmanmelderen Johanne Bakke, og vi skal snakke lidt om den nye Twilight-film Breaking Dawn Part 2, som har premiere i biograferne i morgen. Her kan du se et billede. Og velkommen til dig, Johanne. Hvad kan du fortælle om filmen? Altså, den er jo instrueret af den prisvindende Bill Condon, og i samarbejde med Stephanie Meyer, som jo har skrevet bøgerne. Og jeg har hørt, at det er selveste Robert Pattinson, der skal spille den mystiske vampyr Edward Cullen, ligesom i de andre film. Hvad kan du fortælle om de andre skuespillere? Altså, der er jo mange af de samme skuespillere, som i de andre film. Det er Kristen Stewart, der spiller Bella Swan, Taylor Lautner, der spiller Vowelven Jacob Black, og som sagt Robert Pattinson, der spiller vampyren Edward Cullen. Og tak til dig, Johanne. Jeg kan i hvert fald love jer derude, at jeg skal ind og se den nye film i morgen. Og videre over til dig, Sara, som vil fortælle lidt om vejret. Jo tak, Nicoline. Badmintonspilleren Tine Baum overvandt i dag russeren Anastasia Brugopanlo, og derved kvalificerede hun sig til anden runde i China Open i Shanghai. Tine stopper karrieren om 4 måneder efter All England efter 5 år på toppen. Det har på ingen måde været let beslutning, udtaler Tine Baum. Til marts skifter Tine Baum ketcheren ud med skolebøgerne, og på den måde får den tidligere verdensætter en helt anden hverdag. Nu til noget helt andet. Nu her den 30. november til den 2. december bliver der spillet Odense Grand Prix i bordtennis. At det er Grand Prix-stævne vil sige, at det er Grand Prix-rækker for de bedste spillere. Det kaldes også kubrækker. Disse rækker starter ikke som pulje på 4 personer, som de lavere rækker gør. Her bliver der spillet vind- eller forsvindkampe lige fra starten. Til det stævne deltager de største navne inden for dansk bordtennis, som Mikkel Mays og Allan Bendtsen. Der er meget blandet niveau til dette stævne, så både nybegyndere og elitespillere får en god oplevelse og et godt stævne. Nå, nu over til Julie med vejret. Ja,
I denne uge kan vi forvente rigtig efterårsvejr. I dag bliver det lunt og fugtigt, og måske lidt sol hister her. Der bliver temperaturer mellem 3 og 8 grader. Lunest vestpå. Ved vestkysten bliver der i nat skyet og diset. I løbet af natten lidt regn. Torsdag. Der kan vi forvente tørt vejr, men der breder sig lidt sol senere på dagen. Over landet, men dog ikke i den sydligste del af landet. Temperaturer mellem 8 og 11 grader og svag til jævn vind mellem sydvest og nordvest. Fredag. Der bliver det ret tørt og skyet, men når dog at klare op i den sydlige del af Danmark. Der vil blive temperaturer mellem 6 og 10 grader. Lørdag. Der bliver det mest skyet og især mod nordvest. Der kommer lidt regn af og til, men i en overgang opklaring med lidt eller nogen sol flere steder. Om natten bliver det mest skyet og lidt regn. Temperaturer døgnet rundt vil ligge mellem 3 og 8 grader. Søndag. Der bliver det først på dagen skyet og lidt regn, især i den østlige del af landet. Ellers opklaring vestfra med lidt sol. Nu til dagens seerspørgsmål. Spørgsmålet lyder, kan man fotografere nordlys? Ja, det kan du godt. Du skal bare bruge et helt normalt kamera. Det er vigtigt, at det står på et stativ på grund af den lange eksponeringstid. God fornøjelse med fotograferingen. Nu skal vi hen på den anden side af jordkloden. I går aftes kl. 21.38 dansk tid kunne man i Queensland, Australien, opleve en fuld formørkelse. Det var der mere end 60.000 mennesker, der gjorde, både fra balloner og strandstole og på nettet. De mennesker, der så det, udtalte, at det var en fantastisk fænomen. Den næste hele solformørkelse kommer i år 2029. Det var vejret for i dag. Tilbage til dig, Lee, som vil fortælle om en uheldig bilist i USA. Tak. Og nu skal vi til det sidste indslag. En kvinde i USA er blevet dømt idiot. I morges i USA kørte en 30 kvindelig bilist på 32 år hen over fortovet for at overhente skolebus. Men den var i gang med at sætte børn af. En politimand, der var ude på tur, så heldigvis, hvad der skete, og fik fanget kvinden med det samme. Dem, der bor i nabolaget, udtaler, at hun har gjort det utallige gange før. Retten gav hende en meget mærkelig straf, nemlig at hun skulle stå på et vejhjørne i en måned med et skilt, hvor det står. Kun en idiot vil køre op på fortovet for at undgå en skolebus, og fik frataget sit kørekort i måned og skal også betale en bøde på $260. Det var, hvad Balle Friskåd havde valgt at bringe i dagens nyheder. Jeg er stadig Leon, og jeg er jeres nyhedsvært. Ha' en god dag.